Goddag alle kære seere. Her ser vi en total motherfucking wallhack, speedhackning. Sjov nok ikke aimbot. Og hans navn står her. Surferens navn. Lad os se hvad han gør nu. Vi har 100% konstateret at han er wallhack. Og det har vi. Speedhack også. Han har bare lige stået det fra nu. Og hvis I kan se her. Se her. Se her. Du har jo også wallhack. Så siger jeg indrømmer det ikke. Men jeg ved, jeg har ikke wallhack. Og det kan jeg godt bevæge, og det har jeg set i alle mine andre episoder jo ikke. Men så siger jeg sådan her, så du indrømmer det. Så du indrømmer det. Hvor fanden så du indrømmer det. Og så prøver jeg lige at snakke, det nåede jeg ikke vel. Så, men du har jo helt det på. Du havde det på hele tiden. Så det er min ven her, som er også totalt irriteret. Og så, jeg siger det til admin, hahaha, gør det bare. Hov. Så, nu har vi det hele på video, mand. Jeg sætter den ind på YouTube, så jeg kan se, hvilken stor taber du er. Så gør jeg med det samme. Har du at sige til det, eller skrive til det, hva'? Okay, så skriv lige. Har du wallhack, hvis du virkelig tør at skrive det? Skriv det i chatten. Vi vil alle sammen gerne se det på YouTube her. Ja, det viser også bare, hvor led du er samtidig. Men se her, kære seere. Her ser vi noget, som er totalt lol. Kæft man, jeg får da steambandet for det her. Det kan jeg sagtens gøre. Jeg sidder faktisk på magten. Så